God aften. Så, nul pause. Jeg gjorde lige klar. Jeg nåede lige at vende æggene. Og upload Mongo Madsko. Så, der er 5 minutter tilbage af de der ris. Så jeg tror godt, de kan spises nu. Så gider jeg ikke at vente mere. Så har jeg lige vendt risen om for 1 minut siden. Skulle nok lige vente 1 minut mere. Så man lad os læse op på tallerken. Jeg går ud fra, man kan se. Det kan man også sagtens. Man kan ikke se. Man kan også se, hvor jeg lige vendt skærmen om. Man kan ikke se mig, det er også lige meget. Så kajris, skulle lige have taget min gaffel for at holde gaffelen her. Så. En masse tomato. Men du skal lægge, så det ikke dækker bare hvide. Mads tager mig. Så timian. Så ketchup. Så de der æg på, hvor skal ikke derop, ketchup skal ikke huske. Skal vi lige de æg på. Nu har jeg glemt at skrue ned, tror jeg. Lad os lige slukke. Det er sådan nogle ting, man begynder at gøre, når man bliver gammel, så glemmer man at slukke pladerne på komfuret og sådan. Det er sådan, de brænder deres hjem af. Fuck. Der. Glemmer at slukke sterillys. De tænder sterillys i vindueskamp. Og vinterne hører, og så vælger de, eller kommer gardinen ind. Eller kat, de har en kat, der løber rundt. De har en kat, der løber rundt og vælter en anden. Så falder de i søvn, så det simpelthen skal have et åndssvagt, man ikke har en brændalarm til 300 kroner. Man skal simpelthen købe sådan 2 brændalarm til 600 kroner. Jeg har aldrig fået det godt. Så brændalarm i min køkken, i min stue faktisk, hvor det også er brændalarm i min entré. Fordi jeg er YouTuber. Købt nogle Falk har nogle brændalarm. De må der så være. Jeg tror ikke, at man kan få nogle indbrudsforsikringer. Man kan få 5% rabat. Der står også, man har brændalarm. Eller det er tyverialarm. Jeg tror, det tyverialarm skal også have sådan en gang. Det er mere for at undgå, at folk bryder ind og laver herværk, mens vi er ude at rejse og sådan. Det er så ulempe ved at være YouTuber, og så bruge sit eget hjem. Gå og lave video, det er altså ikke så godt at lægge ud, og så flere millioner kigger på det. Kan jo så, hvis man er ude at rejse en uge charterrejse, så må man vente med at uploade, til man kommer hjem.
Så lad være med at fortælle video, at man på vej ud at rejse. Så du kan sagtens lave igen. Det er billigt og fedt.